Starte. Ja. Men vi skal tjekke olie i hvert fald, før vi starter. Så der tager jeg bare fat i oliepinden, hvis man kan få pusefingeren med. Snak lidt højere. Lige tør den af først. Og så sæt den ned igen. Og så kigger du. Hvad lægger den på? Den ligger sådan lige over minimum. Så skal vi snart have olie på tenderen. Ja. Hvad er det ellers, vi skal tjekke, når det er, vi har for at have overblik over traktoren? Status. Jamen, der skal også tjekkes vand Ja, hvor gør vi det hen? på den her. Ja. Der kigger du bare herop på vandtanken. Der er max, og så er der minimum, og den skal ligge et sted der imellem, og her ligger den sådan set lige imellem. Så den ligger fint. Den ligger fint. Og så er der køleren, vi skal tjekke, om den er renset, hvis der man har ude at køre i noget snavs halmværk. Ja, Det går ind under luft. det gør det. Og hvordan vil du gøre det her? Den trænger faktisk også til at blive renset. Ja. Jamen lige her, der er det jo... Ja, tage en kompressor og så blæse lidt. Så noget med, at vi... Og så skal vi også tjekke luftfilm. Og hvordan tjekker man, om det er rent? Jamen, der tager man så bare lige og banker lidt ned i jorden med. Stille. Prøv. Ja, og så hvis der kommer støv ud. Det trænger til at blive renset. Kommer der støv ud, så skal det renses, ja. Det gør det herfra også. Så er batteriet, om det var irret. Ja. Nu tager vi bare på den og ser, hvordan det er. Ser de fint nok ud? De ser fint nok ud her, ja. Ja. Så skal vi have